Roskilde Festival har eksisteret i mere end 50 år, og igennem deres lange historie er der sket både høje lavpunkter, som Rockmuseet Ragnarok er med til at dække med deres udstilling 50 år i smatten. Vi er taget ind for at snakke med en medarbejder for Ragnarok for at fortælle os lidt om, hvad der er de mest spændende genstande og remedier og information om festivalens lange historie. Laura, kunne du ikke fortælle os lidt om, hvor det er, vi står lige nu? Jamen, vi står på Ragnarok, museet for pop, rock og ungdomskultur her i Roskilde ude på Musikeren. Og hvad er det for en udstilling, hvad er det, den viser? Jamen, udstillingen her bag mig handler om Roskilde Festivals historie gennem 50 år. Det vil sige hele vejen fra hippietiden og hele vejen op i dag til drukkultur og soundboxe. Og hvad er det, der er sket på de 50 år? Alt. jamen, der er for eksempel sket det, at festivalen er gået fra at være et hippie-ideal, en idé om, at vi alle sammen skal have det fantastisk og inspireret af Woodstock og Thylejre og Christiania, til nu at være Nordeuropas største kulturbegivenhed for alle unge, både i Danmark, men også i hele Norden og Tyskland. Så du siger, at den er gået fra at være sådan en hippie-festival. Hvad kan man betegne den som i dag? Jamen, i dag vil festivalen i hvert fald selv betegne sig som en aktualitetsfestival. Her vil vi måske betegne den mere som en ungdomslinse. Altså en måde at se på og sige, okay, gennemsnitsalderen har været i starten af 20'erne i alle 50 år. Det vil sige, det er en fantastisk måde for os som museumsfolk og for gæsterne til at kunne tage en lille linse og simpelthen kigge ned på og sige, hvordan har det været at være ung igennem 50 år? For det er ungdomskulturen på maksvolumen. Og er der nogle specielle år, der ligesom skiller sig ud fra nogle af de andre? Masser. Det første år, der skiller sig ud, det vil være 78. Og i 78 er det der, hvor festivalen bliver rebrandet for den her hippie-idé. Hvor man tænker, vi skal hygge os, vi skal ryge hash, vi skal lave Woodstock-festival i Danmark. Men festivalen i 77 går ikke så godt. Der er dårlig stemning. Musikken spiller ikke bogstaveligt talt. Der mangler organisering. Så man tænker simpelthen, vi skal rebrande den her festival. Så i 78, der gør man det smarte, at man booker Bob Marley. Og Bob Marley-koncerten er den første i Danmark. Vi har telegrammet herovre faktisk. Og det er faktisk det, der gør, at festivalen går fra at være hippie som tema, til at være aktuel som tema. Så det vil sige, fra 78 indtil nu har festivalen ligesom promoveret sig med at være det sted i Danmark, hvor man kan få at vide, hvad er det aller fedeste og mest aktuelle, mest relevante musik. Okay, og et andet år, som jeg i hvert fald ved, i nyere tid, at der er mange, der snakker om, har været 2007. Ja. Vil du lige kort forklare os, hvad var det for? Tænker du på grund af vandet? Blandt andet på grund af vandet, ja. Yes. Jamen, 2007 er en af de år, som er stadfæstet på grund af mudder. Mudder alle vegne. Der var så meget vand, at der var totalt udsolgt af al regntøj i hele Roskilde by. Altså som i alle butikker i alle størrelser. Regntøjet var ribbet væk. Og det er blandt andet en af grundene til, at man nogle år forinden brugte 11 millioner på at lave dræn under hele dyrskuepladsen. Fordi man godt kunne regne ud i slut 90'erne, at det her det bliver et problem. Nu står vi jo på Rockmuseum, og hvorfor er det lige, at Roskilde Festival skal have en helt udstillingsplads for sig selv? Jamen det skal det, fordi Roskilde er en enormt vigtig del af vores musikalske identitet i Danmark for at høre alle de her aktuelle kunstnere. Det er også en måde at udfordre sin egen ungdom på og udfolde den, altså simpelthen opleve den sammen med andre. Og den er især vigtig, fordi at det også er en måde at identitetsforhandle med sig selv på. Vil du være skæv hele ugen, eller vil du være fuld sammen med dine efterskolevenner hele ugen? Du kan også vælge at være frivillig og ikke drikke en dråbe, eller du kan vælge at kramme alle i et gorillakostyme. Det er simpelthen op til dig, men der er ikke nogen, der klander dig, når du kommer hjem. Så den måde, man kan identitetsforhandle og udforske sig selv i den uge, er en stor del af, hvorfor Roskilde er så vigtig. Men også på grund af den størrelse og på grund af den sådan, hvad kan man sige, anerkendte internationalitet. Men nu er det jo for eksempel ikke Skive eller Skanderborg Festival, der har en udstilling her. Hvad er det, du tænker, der gør Roskilde Festival speciel eller får lov at skille sig ud? Jamen, aktualitetsbegrebet er en stor del af det, men også alene størrelsen. Der kommer 130.000 gæster på Roskilde hvert eneste år. Så det vil sige, at den første uge af juli bliver Roskilde til Danmarks fjerde største by. Og det er altså det samme som hele Aalborg, bare krammet ind til meget, meget få kvadratkilometer. Så alene det, at der er enormt mange unge, som har været på Roskilde Festival. Alene størrelsen i sig selv. Der er meget langt ned til Skanderborg, som er nummer to på listen med de omkring 55.000.
Vi har snakket lidt om selve publikummet og gæsterne på Roskilde Festival. Hvad er ligesom deres rolle? Du snakkede før om noget aktualitet og noget med at finde sig selv, men hvad er ligesom deres rolle i at gøre festivalen til et sted, der fortjener sin egen udstilling som i dag? Jamen, det er det, hvad kan man sige, hele den her campkultur, som vi kender fra Roskilde, kommer af størrelsen. Lidt eller hvis man har en stor virksomhed, så er man nødt til at dele op i mindre afdelinger. Og det er klart, når der er 100.000 gæster, så er man nødt til at positionere sig som gæst. Og gæsterne på Roskilde har altid været i skarp forhandling med festivalen. Og den her campkultur, den starter i 90'erne, hvor at festivalen på meget få år går fra at have 60.000 gæster til at have 110.000 gæster. Så det vil sige, det her spænd går enormt hurtigt. Og det er her, hvor campkulturen for alvor begynder at blive dyrket, simpelthen fordi der ikke er plads til den inde på festivalpladsen. Så den måde, vi laver camps på, som selvfølgelig også foregår på Skanderborg og på Tinderbox og på de andre festivaler, den er ligesom unik for, at dem, der er på Roskilde, tager den særligt til sig. Og vi ser mange af de ikoniske camps, f.eks. Alien & Co., som kommer tilbage igen og igen og igen på snart mere end 20 år. Jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt om udstillingen. Jeg kunne læse, at I har brugt cirka et år på ligesom at sætte det i stand. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om der er noget i processen, som ligesom har overrasket jer, eller var sværere at finde frem. For det er alligevel længe at bruge et år på at sætte det hele op. Så hvordan har det været? Det er det. I museumsregi er et år sådan gennemsnitligt, kan man sige. Men det, som jeg synes har været det allerfedeste her, det er, at der har været en enorm stor velvilje for at få lov at medvirke. Der har været enormt mange, der gerne har vil låne deres ting ud, har på en eller anden måde gerne vil vise, okay, Roskilde er også mit sted. Så det vil sige, at der har været en stor del af processen, hvor der har været enormt meget hjerteblod her. Og det kan man blandt andet se ved, at der er rigtig mange genstande, der er lånt. Og at låne genstande er egentlig lidt mere bøvlet, end at få dem opmagasineret, få dem ind i samlingerne. Fordi at når man låner noget ud, så er der også en masse store følelser omkring, hvordan ens genstand bliver formidlet. Og i det regi, så er det vigtigt at sige, at der er helt vildt meget af det her, der er til låns. Det vil sige, at der er rigtig mange af de her ting, vi har her, som skal tilbage til deres oprindelige ejer igen og med på Roskilde. Nu siger du, der er nogen, der har været meget ops på, hvordan deres ting ligesom er blevet formidlet. Ja. Kan du give et eksempel på nogen, der har sagt, at genstand skal formidles sådan her, eller jeg er meget opmærksom på, at det bliver vist på det rigtige udtryk? Jamen det er jo klart, at hvis når vi får en genstand ind, så kommer den jo ind i en større fortælling. Så det vil sige, at genstanden i sig selv er jo oftest interessant i den kontekst, den eksisterer i. Om det så er druk, eller om det er musik, eller om det er frivillighed. Men det er jo klart, personlige briller er jo helt anderledes end faglige briller. Så hvor vi tænker, det er smart, dem her kan vi gruppere sammen, så fortæller at de her fire genstande sammen med en historie. Hvis man ikke har følt, at ens egen historie er blevet fortalt lige så skarpt, så det er ikke sikkert, at man har været helt lige så tilfreds. Jeg kan ikke få dig til at gå ind i et eksempel på sådan en genstand. Så tror jeg sat med at få problemer, fordi det var en meget, meget vred Facebook-diskussion, som ikke skal med på kamera. Det noterer vi selvfølgelig. Ja. Så kan jeg godt tænke mig bare lige at få dig til at forklare smat, musik og frihed. Hvad skal det betyde på den udstilling? Jamen, de tre frivillighed, gætter på, det er den sidste, du mener, ikke? Jo, smart. Jo. Smat, musik og frivillighed. Ja. Jo. Det er de tre ben, som festivalen eksisterer på. Energien, den er i smatten. Den hedder smat, fordi det er det, der er på Roskilde. Altså, det her lag, man går i, hvor man har husket altså sine lukkede sko, fordi ellers får man sine sandaltær ned i den, som er pølsepapir og kapsler og gamle øldåser og glimmer og efterladte skrald. Altså, sådan, den smat er ligesom symbolet for, at nu træder vi ind i en anden verden. Nu træder vi over hegnet. Jeg tænker, musikken giver sig selv. Det er en musikfestival. Men frivilligheden er også med, fordi at frivilligheden er fuldstændig afgørende for, at festivalen overhovedet kan eksistere. Som i overhovedet. Der er 30.000 frivillige hver eneste år, som gider arbejde om natten og om aftenen. Og gider tømme toiletter, eller organisere parkeringsforhold, eller vende burgere. Nogle gør det for billetten. Nogle gør det for en frivillig organisation, de er med i. Svogerslev håndboldklub for eksempel sælger stadig æbleskiver. Og det har de gjort siden midten af 70'erne, for at tjene penge til alt det, man skal bruge til håndbold. Så frivilligheden er en enormt stor del af Roskilde, og hele Roskilde frivillighed, altså i hele byen, er enormt afhængig økonomisk af festivalen, fordi det bliver brugt til spejdernes rafter eller til harpiks til håndbolde, etc. Laura, du har jo været guide på den her udstilling masser af gange, så kunne du ikke være venlig at tage os med på en tur? Hvad er sådan et must-see her? Jo, altså det absolute must-see. Og der er kun et, det er Alien & Co. Ja. Vil du prøve at vise os det?
Jamen Alien & Co., som hænger så meget, meget fint heroppe og bogstaveligt talt troner over hele Roskilde-udstillingen, er et publikumsskabt festival-ikon. Og Alien & Co. er skabt af en camp, som manglede en pladsfane. Hvis man har været på Roskilde, ved man, at der er dårlig telefonsignal. Og i 90'erne havde man jo slet ikke nogen mobiltelefoner med. Så at have en pladsfane, der viser, hvor man er, både i campen og til koncerter, er et must-have. Hvis man lukker øjnene og tænker på Roskilde Festival, så vil de fleste se Canopy-scenen, altså orange scene. Og de fleste vil så se en lille bitte grøn alien lige nedenunder, som bogstaveligt talt har gang i en form for intergalaktisk samleje oftest. Og det synes jeg er enormt sigende for, hvorfor publikum er vigtig på Roskilde. Fordi at Alien & Co. er skabt af gaffa og plastik, og hvad end den pind der er lavet af. Det er det mest publikumsskabte ikon. Alle kender Alien & Co. Jeg plejer at sige til 8. klasserne, at det er den, de skal smide på Instagram, som er fra starten af 70'erne, så det er da de ældste. Van Damme-flaget herovre er en af de første, der lavede temacamps, altså med tematiserede teknofester, og var de første til ligesom at lave fester, der eksisterede ude for festivalpladsen, hvor andre reelt kunne være med. Find Holger for eksempel er en af de nyere camps, som har det geniale koncept af, at man skal finde Holger. Det fungerer enormt godt. Det er simpelt, det er hurtigt, det virker rigtig godt internationalt. Alle kender Finn Holger. Så de er sjovt nok Finn Holger kostymer på, og så handler det om at finde Finn Holger. Mm. Så der er enormt mange gode bud. Vi kan også se, vi har nogle svenskere, vi har også et norsk flag herovre, og det er simpelthen også fordi, at Roskilde er svenskernes og nordmændenes største festival. Der er ikke nogen større, så det vil sige, deres ungdomsfestival har også især i 90'erne været deres, hvad kan man sige, lige så meget deres festival. Jeg har hørt nogle rygter om, at der tidligere, mange år tilbage, var en tradition for at drille svenskerne blandt andet. Jeg har blandt andet hørt nogen, der snakkede, hvis man gravede et hul, så kunne man kalde dem svenskerhuller, fordi de faldt ned i dem. Jamen det er rigtigt, ja. Kan du fortælle lidt, hvordan har den her, det her samspil været mellem de forskellige nordiske nationer på festivalen? Er det noget, du ved? Ja, der kom ret mange svensker ind i, er det i slut 90'erne, fordi den svenske krone var rigtig fordelagtig at købe alkohol for i Danmark. Så vi har faktisk et svenskersæt herovre, apropos svensker, som er guldøl og kirsebærvin, som simpelthen er blevet kaldt altså, svenskersættet, fordi det er en billig og meget hårdslående brændert. Nu er valutaerne for den svenske og danske krone meget mere udlignet, så nu er der ikke så mange svensker, der kommer herover for at drikke sig i hegnet på den side. Men jeg tror, det er sådan en, det er en gammel, hvad kan man sige, den der form for søskendeleg, vi har ved svenskerne. Hvis vi snakker om nogle andre nationer, så er vi enormt stærke, men over for hinanden, der driller vi hinanden enormt meget. Og blandt andet svenskerhullet kommer. Hvad er det helt præcis, det er? Det er, at hvis der er rigtig meget mudder, for eksempel i 2007, hvis du så graver et hul, så man kan falde ned i, og der er mudder ovenpå, så kan du ikke se, hvor der er et hul. Og så er det sådan en dårlig joke på sådan en, haha, kan vi få nogle svensker til at falde i? hvad kan man sige? Så jeg tror, at det simpelthen er en 1000 år gammel svensker rivalisering, der nu er blevet overført til campingstole og guldøl. Det er svært at sælge, hvis man ikke forstår, hvorfor festivalen har, hvad kan man sige, det momentum, som den altid har haft i det der med, at det er et pause fra hverdagen. Og det har vi haft i 1000 år. I middelalderen hed det bare et karneval. I dag har vi de mindre portioner, som hedder fredagsbar eller julefrokoster. Eller hvis man tager til rave ud på Refshaløen klokken 4 om morgenen. Det her, det er en pause. Det er en pause, hvor man kan sige, jamen jeg er klimaaktivist, jeg har 8 skraldspande. Den her ene uge om året, der kan jeg lade være. Jeg kan tage min dåse og smide over nakken, hvis jeg har lyst. Jeg kan også affaldssortere og bruge Clean Out Loud og have en kæmpe agenda og være politisk. Det kan jeg også, men jeg har valget. Og det er valget, der er den vigtige. Fordi så kan man selv vælge, hvad man har brug for en pause fra. Som nu nogle gange bare kan være ens forældre, eller ens skole, eller klimaet, angsten. Hvad end man vælger. Men det er den identitetsforhandling at sige, jamen var det så slemt? Hvad er det, jeg skal udforske mig selv. Og apropos valg, ja. Jeg vil gerne have, at du vælger, hvad for en del af udstillingen, vi så skal hen til nu. Ja. For jeg tænker, vi skal videre fra smatten. Vi skal videre fra smatten. Hvor skal vi hen? Nu skal vi se. Jamen, vi har utrolig mange gode ting. Måske en anden zone, eller? Jamen, jeg tænker, ja. At der er noget med nogle armbånd her, for eksempel. Det er måske ikke lige så interessant. Jamen det interessante er jo måske de armbånd, der er helt oppe i toppen. Eller ligger de herovre? Er de herovre?
Nej, det er madbilletterne, de gamle madbilletter. De første armbånd var jo flettet, og til den første festival, der kom der 13.000 mennesker. Hvor i alverden er de armbånd blevet af? Nå, they are gone. De første var sådan nogle helt tynde, sådan knyttede i 70'erne. Og til den, det var også ligesom, det siger også lidt om, hvor stor festivalen var, fordi der kom 10.000 mennesker, 10-13.000. Og vi ved ikke rigtig mange, der kom, fordi at alle hoppede over hegnet, stort set. Fordi de tænkte, at de der 30 kroner, billetten kostede, det kunne de ikke lige helt få til at hænge sammen. Så det vil sige, der var rigtig mange, der hoppede over hegnet på den allerførste festival. Og nu er det jo meget, meget mere professionaliseret, og vi kan også se på farvevalget, vi kan se, at orange scene er med til stort set næsten alle armbånd, vil jeg sige. Og der er selvfølgelig også nogen, der er frivillige armbånd, og nogen, der er reelle partout armbånd. Men det har også været forskelligt, om det er papir eller plastik. Ja. Er det egentlig særlig spændende, det her? Det er jeg lidt i tvivl om. Det var mig, der kom til at afbryde dig, men det er okay. Vi var på vej over til andet sted, så lad os prøve Vi var på vej et andet sted hen. Og vise det næste, fra smatten til armbånd, og så... Ja, fordi jeg tænker, hvis vi tager den modsatte række her og går over i musikken, ja. så vil jeg i hvert fald sige, at du lige kan tage et kig på den her, som jeg synes er ret skøn. Hvad er det, vi ser her? Jamen, vi ser faktisk en model af orange scene fra 77. Og Leif Skov, som var musikchef på det her tidspunkt, var med i den her rebranding i 78, det første vigtigste år, jeg nævnte. Og en af den måde, hvor man tænkte, vi skal simpelthen have nogle aktuelle kunstnere på, vi skal have en scene, som kan tiltrække store internationale navne. Hvordan finder vi den? Og Leif Skov har selv gang i et lille sådan, kreativt eksperiment her, men han så simpelthen orange scene, den første orange scene med Canopy-logoet i et musikblad, og tænkte, den skal vi have. Den havde tilhørt Rolling Stones, og det tog et halvt år om at opstøve den, befandt sig i en eller anden hangar, et eller andet random sted i Sydengland, og fik den købt og fik den fragtet herover. Og den eneste grund til, at Roskilde har den her ikoniske farve på grund af teltduen, det er fordi, det var den billigste farve at producere teltdu i. Jeg tror egentlig bare, at den vigtigste version er, at man blandt andet brugte de gamle teltduer til at lave merchandise af. Så for eksempel den sorte t-shirt, vi har her, er der et lille stykke her. Det lille stykke orange her, som er gammel teltdu. Er det så fra den helt originale? Jamen, jeg kan ikke huske, om det er fra den originale eller den efter. Men hele den der idé om at sige, at vi kan bryde det her op, og så sælge det igen, var meget stort. Så jeg tror ikke, den eksisterer mere, men jeg ved faktisk ikke. Og hvad er det, der gør den her scene så speciel? For nu har du snakket om før, at den er på t-shirtsene, den er på armbåndene, den er selvfølgelig også på plakaterne. Det er jo et trademark, det er et brand. Ja. Men altså, i og for sig vil nogen jo også sige, det er jo bare en scene. Så hvad er det, der gør den speciel? Den gør den speciel, fordi den er genkendelig. Helt lavpraktisk. Og hvad er det, der er genkendeligt ved den? Orange. Ja. Orange er en genial farve til at få opmærksomhed ved. Vi kender den fra alle steder i forhold til, hvis der er nogen, der skal have hjælp, eller noget, altså sådan trafikkejler. Orange er en genial farve til opmærksomhed. Men den her Canopy-logo er jo egentlig også unødvendig for, om scenen fungerer. De her to, toppe. Nu er det så lavet sådan, at der er en funktion i det. Men hele ideen om, at vi også har en scene, som er genkendelig i sin farve og i sin form, vil jeg sige er the way to go. Snakker vi før om den meget ikoniske scene. Mm. Altså en ting er, at vi snakker om designet og om farven, men der er også nogen, der skal gøre den levende. Ja. Og er der nogen, vi kan snakke koncerter eller kunstnere, som virkelig har, både på godt og ondt, gjort den her endnu mere ikonisk? Og der må du meget gerne tage nogle favoritter, hvis du har lyst til det. Vi snakkede om Bob Marley tidligere, for eksempel, og så havde vi en Pearl Jam-koncert, der gik rigtig, rigtig galt. Præcis. Men har der været andre, hvor både på godt og ondt, der har stået benene væk? Altså en af dem, som folk i hvert fald her i omvisningerne bliver ved med at nævne, det er U2 i 82, hvor Bono hopper over hegnet og hopper ud i en kran, tv-kranen, og kører ud over publikum på kranen, mens han synger Give Peace a Chance. Så den er for mange meget ikonisk. Der er også mange, der snakker om, da Suspekt lukkede orange i 15 med Lucas Graham og fik alle til at smide tøjet. Den er en af de nyere, som de fleste vil kunne huske. Og så er der Pearl Jam-ulykken fra 2000, som langt de fleste vil sige, det er den mest mindeværdige koncert, fordi det er den koncert, der simpelthen ændrede festivalen for godt. Jeg tror, der er mange, der vil sige, at Roskilde ikke rigtig er en rockfestival mere. Mm-hmm.
Det er noget, de har fået meget kritik for, men det er også noget, de har fået ros for. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at forklare dig, hvad pokker der er sket de sidste 10 år. Fordi det virker som om det her, alt kritikken er kommet, eller undrende over, at den lige pludselig har skiftet karakter. Ja, og det synes jeg, at det er en af mine yndlingsdiskussioner. Fordi det interessante er, at Roskilde aldrig har defineret sig selv som en rockfestival. Det er publikum, der har defineret Roskilde sådan. Og det interessante er, at i 90'erne var rock jo den mest populære musikgenre. Derfor var der rigtig mange rockbands, der spillede på Roskilde. Og så er der også sket det, at hvis man har besluttet sig for i 78, at aktualitet er det mest markante og bedste, som vi kan promovere den her festival på, så er det jo pludselig svært at ændre, hvis genrerne ændrer sig. Så grunden til, at der bliver spillet mere og mere pop, mere og mere hiphop, er, at det er de mest aktuelle genrer. Det er ikke rock mere. Problemet er, at det kan publikummet, som er kommet der siden 90'erne, ikke rigtig få, eller hvad man siger, kan have sværere ved at se sig selv i, fordi at de vil gerne genopleve deres ungdom. Det vil vi, by the way, alle sammen. Alle generationer vil altid gerne genopleve sin ungdom. Så det er klart, her er der et clash, hvor festivalen jo også nogle gange prøver at imødekomme det ved at have nogle større navne eller booke Rolling Stones eller Bruce Springsteen eller nogen til der elsker rocksegmentet. Men det er klart, at nogle år lykkedes det bedre end andre. Men det er også enormt interessant, fordi det afslører den her forhandling, der er mellem festival og publikum. Hvem er det reelt, der bestemmer, hvem der skal stå på scenen? Confirm Bob Marley, Roskilde Festival, 1. July, fee as agreed. Det er simpelthen bekræftelsen på, at Bob Marley kommer i 78. Det er jo også der, hvor en museumsgenstand virkelig kan blive magisk. Fordi det der lille bitte stykke papir, det er det, der gør, at festivalen eksisterer. Jeg tror ikke, hvis de ikke havde booket Bob Marley, så var de blevet en eller anden form for hippie, skrællet drøm, som bare var, ikke var blevet, hvad kan man sige, som på et tidspunkt var blevet forældet. Som ikke, altså som i starten af 70'erne var the shit, men det var det jo ikke i starten af 80'erne. Så jeg tror ikke, hvis ikke Bob Marley var blevet booket, så har jeg svært ved at tro på, at festivalen er blevet det, den er i dag. Og hvorfor skal vi snakke om frikadeller? Fordi det er ikke frikadeller. Det er frikadiller. Ja. Og det skal du måske lige forklare. Hvad... Ja, det synes du ikke, jeg skal forklare overhovedet. Det bliver du næsten nødt til. Hvorfor var det en... Jamen, det her det er en af mine personlige yndlingsgenstande her fra museet. Det er spejderne i Roskilde, som kan se Vigge-gruppen, som har solgt frikadiller siden 82. Og det er ikke en stavefejl? Jo og ja, fordi jeg har fået den her historie fortalt af spejderne, så nu håber jeg, at de har været sandfærdige. Men da de skulle lave det her skilt, er det en gut, der skal lave den, som simpelthen staver forkert, fordi vedkommende er ordblind. Og så tænker spejderne, det er da verdens bedste stavefejl, den beholder vi. Godt så. De sætter skiltet op, de sælger frikadeller, og som jeg sagde tidligere, så er hele den her sådan, frivillighedsbase jo enormt vigtig for, at økonomien kan køre for spejderne. Så det vil sige, at det her det er en vigtig bod. Og fordi de kører den år efter år efter år, så er det her deres domæne på Roskilde. Så ruller der en MeToo-bølge, og i slutningen af 10'erne, så går festivalen faktisk ind og siger, hov, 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 frikadiller. Vi kan da ikke have sådan noget sexistisk halløj kørende i dette årti. Det går slet ikke. Så det vil sige, der går festivalen faktisk ind og siger, I skal ændre titlen på jeres bod. Og nu ved jeg ikke med jer, jeg er ikke sådan særlig handy, men jeg ved ikke med jer, men hvis jeg skulle lave et i i frikadiller til et e, så ville det i min optik være meget, meget nemmere bare at sætte tre streger på e'et, frem for at sætte den der plade udenpå, ikke? Mener om det havde været hurtigere, tre streger, frem for at skære til, få den til at passe, sætte de der dimsedutter imellem, så det står helt perfekt. Det der er en protest. Så de ændrede det rent faktisk, men hvordan blev det så modtaget? Både af dem selv og festivalen, men i særdeleshed gæsterne. Hvad sagde de til, at nu måtte det lige pludselig ikke hedde det mere? Jamen, det er en klassisk splittelse med alle de her, hvad kan man sige, sådan, med tidens tendenser omkring, hvad man må i det offentlige rum, når det kommer til køn og krop og seksualitet. Det vil sige, der er nogen, der tænker, ja, selvfølgelig, og der er mange, der tænker, det er da bare et skilt. Er det ikke bare et skilt? Er det ikke okay? Vi skal jo bare frikadeller. Det er jo det samme. Så det vil sige, der er en blandet, hvad kan man sige, blandet fornøjelser omkring, hvad der bliver ændret. Men det er, jeg tror, det vigtigste at sige, det er, at alt det her kommer jo ligesom i tråd med spejdernes måde at forhandle med festivalen på. Sådan, jo, vi skal nok imødekomme jeres ønske. Vi skal nok gøre det, vi skal. Men det er vores bod. Og vi skal have lidt modstand her. Og det er det, som jeg synes, skiltet signalerer.
Men hvorfor får det så stor betydning? Altså, jeg kan huske sagen, at det var noget, der kom i medierne. Ja. Hvorfor skal medierne eller publikum gå op i, at der er en eller anden bod på en eller anden festival, der har en stavefejl, som kan støde nogen? Hvorfor skal vi snakke om det? Ja, hvorfor skal vi egentlig snakke om det? Jamen, jeg tror, at Roskilde har jo altid på en eller anden måde været politisk. Og har altid blandet sig i samfundet. Om det så er, at den er non-profit, og alle pengene efterfølgende går til voldsofre eller flygtninge, etc. Eller da der i starten af 70'erne var protester mod dengang USA holdt jubilæumsår for, at Columbus fandt Amerika og Roskilde Festival, så tænkte vi inviterer en masse indigenous Native Americans ind og laver optog her i Roskilde, som er ret langt væk fra Virginia og North Carolina, hvor alle konflikterne startede. Ikke? Så festivalen har altid blandet sig politisk, og ligesom ungdomslinsen, hvor vi kan se, hvordan det er at være ung, så afslører Roskilde Festival også nogle forskellige ting om vores politiske landskab. Hvis man er frivillig, så kan man få lov at løse et hav af ekstremt vigtige opgaver ret hurtigt. Der er nogen, der flipper burger, der er nogen, der tjener penge til håndboldklubben eller til spejderne og simpelthen får styr på maden. Vi har folk, der tømmer toiletter, der sørger for, at der bliver tjekket armbånd. Vi skal have samaritter, der er frivillige, så alle de forstuede ankler kan få nogle forbindinger på. Frivilligheden er hele grundbasen i, at festivalen kan eksistere. De 30.000 frivillige her, altså vi kan ikke klare det uden dem. Eller festivalen kan ikke klare det ud for dem. Jeg kan godt. Det var forkert sagt. men for eksempel også efter corona, der manglede der frivillige. Så der blev der for eksempel ikke solgt cigaretter på festivalen. Fordi der manglede frivillige. Fordi efter corona havde alle savnet at være på festival. Det vil sige, at det var kun dem, der virkelig havde lyst til at arbejde. Eller dem, der var nødt til det. Som ikke havde fået billet, så var nødt til at arbejde. Langt de fleste havde også beholdt deres billet i løbet af coronaperioden og kom til. Så der manglede simpelthen frivillige, og derfor blev der ikke solgt cigaretter. Så blev der bare ikke solgt cigaretter. Så er der bare ikke noget at gøre ved det. Der var ikke en cigaretpakke at finde i miles omkreds. Så det siger også noget om, at man reelt finder ud af, hvad de frivillige betyder, når man mangler dem. Og jeg selv synes, at det magiske ved frivilligheden er, at det jo i en uge bliver en arbejdsplads, hvor man skal have det til at fungere med en masse mennesker, man nogle gange kender, virkelig godt, men ofte nogen, man ikke kender. Og her er det ikke så vigtigt, om du har taget dig en lang uddannelse, eller har taget en eller anden masterkursus i ledelseskommunikation. Fordi hvis du bliver uvenner med dem, der skal stege bacon, og du står for bøfferne, så har vi et problem. Så jeg synes, det er enormt skønt det der med, at det også er direktørfædre, der står og vender æbleskiver, der skal tjene penge til håndboldboden. Fordi på en eller anden måde, så bliver hierarkiet vendt på hovedet. Og i frivilligheden har man jo også ligesom muligheden for at skabe en alternativ måde at arbejde sammen i et fællesskab på, for at få løst hvad end konflikter, der nu måtte være. Og hvorfor er det attraktivt at være frivillig? Du sagde før, at der var omegnet 30.000, ja. I hvert fald de her år, der skulle være frivillige. Det er jo mange, der skulle støve sammen på i princippet gratis arbejdskraft. Hvorfor bliver man ved og ved med at kunne lade det her være holde det kørende? Hvad er det, initiativet er til at... Det er, fordi langt de fleste har det rigtig gode begreb ildsjæl sat på sig. Fordi at frivilligheden betyder enormt meget for ens identitet at sige, det var mig, der var med til at skabe det. Eksemplet er blandt andet dem, der sætter orange scene op. Det er en stor del af de samme mennesker, der har gjort det de sidste 30 år. Og det er de samme. Og for dem er det jo en hel identitet at sige, det er mig, der er med til at sætte teltet op. Det er mig, der er med til at skabe de her oplevelser. Jeg er en del af, at festivalen kan eksistere. Så det handler simpelthen om at have identitet i det. Ligesom langt de fleste, der arbejder med kultur eller kunst, også gør.